med at introen den er ved at være færdig nu her. Så. Ja. God dag og hjertelig velkommen til endnu en video her på Monster Markus. I dag har jeg Kasper med, som var en af grundene til at starte på Facebook til at starte med for et år til 2 år siden. Ja. Og i dag har vi så tænkt os at vise nogle af vores gamle klip, som jeg ikke havde tænkt mig at vise jer på YouTube, men de kommer i den her video. Det er du klar på, Kasper? Ja. De bliver nok hæslige. Ja, men når vi ser videoen, så muter jeg, men I kommer stadig til at se vores ansigtsudtryk, når det er, fordi at, ellers kan vi ikke få det til at spille. Så jeg synes bare, vi går i gang. Ja, og lige nu der er vi i gang med at lave den der smoothie. Ja. Denne gang har vi så bare ikke nogen blender, så derfor vælger vi at lave den manuelt. Eller på vores egen måde. Her har vi nogle hindbær, og lidt hindbærbrus. Light. Og her har vi et æble, nyplukket, og også hindbærne er også nyplukket. Og så har vi en chokoladekiks her, som vi har skåret i stykker. Og så sætter vi det til at koge. Selvfølgelig så smager vi på det begge to. Vi er lidt bange for brusen, hvad den har reaktion til varme, men ja, men vi bruger nok ikke hele sodavand. Jeg tror vi bruger halve, tror jeg. Vi har jo allerede brugt over halvdelen. Men ja, kan vi komme i gang med det æble der. Ja, så skærer vi æble. Det er et nyplukket æble lige ude fra haven af. Det var det største vi kunne finde, så vi kunne få lidt mere smag i. Og selvom Kasper sagde, at det ikke skulle være det største æble vi kunne finde. Men jeg er ikke en der gider at lytte på hvad Kasper han siger, når det er at det er mit program det her. Men jeg har stadig udfordringen på Facebook gruppe. Den her den bliver lagt op specielt til som en start på min gruppe eller på min blog. Så yeah. Ja, og vi er godt i gang med æblerne lige nu. Ja. Jeg kan lige overrøre det her. Hold. Du kan kakao i. Nej, det planlagde vi jo ikke at gøre. Og det er ikke kiks med i stedet for. Nej. Så vi gider altså simpelthen ikke til at åbne en ny. Hvor meget æble skal vi have i, Kasper? Det bliver mere en slags drink den her gang, som ikke er så tyk. Men mere en slags væske den her gang, i forhold til alle mine andre gange, hvor der har været noget snusk. Men ja, Kasper, det her det bruger vi ikke, eller hvad? Eller skal vi... Det gemmer vi til en anden gang, simpelthen. Eller så spiser vi det til, det her æble. Men lige nu putter jeg det i køleskabet. Her, bagved. Og som sagt, vi har ikke nogen blender den gang. Men jeg håber, vi kommer næste gang, forhåbentlig. Fordi den blev ødelagt, da man troede, man kunne putte kogende vand i. Det gjorde min farfar. Så det blev ødelagt. Men nu får vi det ellers bare til at koge. Det bliver enten noget suppe eller noget drik. Det ved jeg ikke noget. Men det er mest smagen, vi går efter. Og jeg vil lige sige til dig, at du skal faktisk huske at sætte den godt på plads igen, når du sætter kameraet igen. Det ser måske en lille smule klamt ud. Det er godt, det ikke er jer, der skal drikke det. Men det ligner lidt mere syltetøj, end det ligner noget at drikke. Går den lige over rører det så? Skal jeg nok lige få ordnet det her. Og få kameraet til at stå fuldstændig lige, så man kan se næsten. Hvordan har vi tænkt os at få den her æble i små stykker? Det bliver sådan bredt med noget. Lidt ligesom gløgg. Ja, næsten. Bare ikke... Det bliver en slags julegløgg. Vi er forberedt til jul. Så er der ikke mere sodavand i den dåse. Har du brugt hele dåsen? Ja, så var jeg næsten lige ved at sige babum. Det var som man siger. Eller som man spiller på trommer. Yeah. Det går så godt for os, det hænger.
skal ellers bare røre, så skal der mere i, Kasper. Du kan godt have, der stod en Nej, der skal ikke. Nej, der skal ikke flere Marie-kiks i. Hvad tænker du, Kasper? Jeg tænker, det er klart. Nej, vi skal have lidt mere i. Tænker jeg. Ja. Den skyld. Gulerod? Nej, tak. Ikke gulerod. Hvad kunne være? Ikke noget med det. Nej. Det var, vi prøver lidt mere frugtsmag. Noget juice. En rigtig flot juice. Ja. Ja, det var bare noget, vi bare fandt. Det var noget værre snusk. Så hælder vi det i. Jeg tror, den har fået nok blus på. Det er jer, der skal smage det her. Og Markus han har fundet sig en ny ting, og han vil prøve, og det er så soja. Sojasauce. Ja, og både mig og Markus havde så honning, så Jeg har fundet det. så derfor prøver vi. Ja, og det er kun for jeres skyld. Jeg spiser normalt ikke honning. Det kan jeg heller ikke. Jeg kan slet ikke lide honning. Det kan jeg heller ikke, Så det bliver spændende. Både soja og en lille smule honning. Det bliver godt. Nu. Det lugter så som bræk. Ja, nu er vi i gang med at få sat det over på. Ja. Ja, det skal vi nok tørre op senere. Det er så vi, altså en så vi ikke kan, så vi ikke får æble. Vi vil bare hellere have æblens smag end æbler i. Det er jo ikke en drink, hvis der er æbler i. Ja. Så vi vender tilbage, når vi har fået det i glas, og det bliver stået og kølet af. For det ser kraftedeme klamt ud, det der. Og så har vi lige ryddet op, når vi kommer tilbage igen også. Det er godt. Ja, og så er vi så tilbage. Det lugter måske en lille smule af bræk. Så derfor har vi forsynet os selv med Pepsi Max. Det er rigtig nok, der er for cool. Best Brothers. Pepsi Max bedst. Ja. Sådan da. Og vi står lige med at gå igennem hver ingrediens. Vi kan sgu da ikke kun have én. Der var en hindbærbrus i. Hindbærbrus light. Og så havde vi puttet nyplukket hindbær i. Og så havde vi puttet æbler i, der var plukket ud til her. Og soja. Og soja. Og en kiks. Og en Marie-kiks. En. Og så har vi også puttet honning i, som den sidste. Skål, vi drikke inden. Ja. Jeg håber i hvert fald, at jeg får Kasper med i nogle andre. Og hvis I synes, der er nogen, der skal med, så tag dem ind. Ja, jeg skal nok tale med nogen, hvis det er, de har lyst, så kan de bare komme hen til mig. Eller de kan sige til Kasper, og så kan han sige det til mig. Hvorfor indblander du mig i den her situation? Fordi at så kan du ligesom fortælle mig. Den der tager vi senere. Kom senere. Skål. Skål. Der er et bræk. Det var sgu ikke sjovt, det der. Selvom det er hjemmeplukket, så er det altså ikke altid godt. Det var fra kiksen var egentlig okay, men det var lidt honning og soja, der gjorde det. Men det er alt for jer. Men det her, det var så del 1 af tilbageblik. Den her serie, den kommer til at køre. Jeg kommer til at få fat i Kasper igen, og en anden, og nogle andre. Dem med dem, jeg har lavet nogle gamle videoer sammen med. Forhåbentlig kan jeg få fat i dem alle sammen. Ja, og så ses vi ellers bare i del 2, hvor vi igen har ham her med. Forhåbentlig, hvis han ikke er smuttet for længst, fordi at, han ikke gider se den næste video. Hvis videoen ikke er blot for hæslig. Præcis. Vi ses i del 2.